Hej. Her i tidligere i maj måned deltog jeg i det readathon, der hedder Et døgn med bøger. Og det vil jeg lige snakke lidt om her og gå gennem de bøger, jeg læste i den forbindelse. Et døgn med bøger løber staben lørdag den 7. maj fra klokken 9 af og så til søndag den 8. Klokken 9, altså begge dele om morgenen. Jeg er slet ikke typen, der kan ligge og være vågen hele natten, så jeg sov bare helt almindeligt og deltog det, jeg kunne. Min mand var også hjemme, så jeg spiste også mad med ham og sådan noget. Men jeg fik altså læst over 500 sider og fire fulde bøger. Og de fire bøger vil jeg snakke lidt om, og så vil jeg lige nævne den, jeg læste i, men ikke blev færdig med. Og det er egentlig bare det, jeg vil. Fordi at det gør jo, at man får læst en masse bøger. Jeg vælger i hvert fald nogle relativt korte bøger, eller nogle, der er relativt let læst. Sådan så, at jeg føler, at jeg udretter noget ved simpelthen at have læst nogle hele bøger. Den første bog, jeg læste, det var Kvinden i den lille nederdel. Og den, prøv at se, hvor fin den er. Det er forlaget Corridor, der laver de her små novellaer, som man enten kan købe hver for sig, eller man kan købe dem i nogle små bokse, hvor der vist er to bøger samlet. Vi købte en boks med den her i, og så en anden i. Og dem har jeg helt fra starten tænkt, at de skulle være readathon-bøger. Og det var den rigtig god til. Jeg kunne virkelig, virkelig godt lide den her bog, og jeg vil så sige, at det var nok af dem, jeg læste hele af, der var det her min favorit her til readathonet. Kvinden i den lille nederdel, det er af japanske Natsuko Imamura. Og den handler om en kvinde, der bliver meget, meget fascineret af den her kvinde i den lille nederdel. Hun kalder sig selv kvinden i den gule cardigan. Men som hun siger, der er ikke nogen, der lægger mærke til mig. Til gengæld lægger folk mærke til kvinden i den lille nederdel. Det er en, der bor i hendes kvarter, og som hun... hvis liv hun følger lidt med i. Okay, lidt meget med i. Blandt andet så kvinden i den lille nederdel her kommer de fleste dage nede i parken, hvor hun sætter sig på en bænk, og det er nok det, der sådan bliver vist her. Jeg synes faktisk rigtig tidligt, den blev virkelig, virkelig creepy. Hvis vi tager her på side 15. Jeg havde faktisk tjekket, hvor kvinden i den lille nederdel boede. Det var en gammel forfalden ejendom tæt på parken, hvilket selvfølgelig også var tæt på indkøbsarkaden. En del af taget var dækket af en præsending, og galenderet på den udvendige trappe var brunt og rust. Kvinden i den lille nederdel smyg sig altid op af trappen, uden at holde i galenderet. Hendes lejlighed lå allerbagerst. Det var nummer 101. Der er et eller andet virkelig creepyt over så meget, fortælleren her kan fortælle om kvinden i den lille nederdel. Og jeg fik altså sådan lidt en stalker-vibe der. Jeg synes, den var virkelig, virkelig god. Jeg kan ikke så meget sige, hvad den handler om, fordi som det er med meget japansk litteratur, så er det på en måde meget hverdagsagtigt, og så alligevel, så sker der et eller andet, der sådan rykker universet en lille smule. Og sådan er det også på denne her. På en måde meget hverdagsagtigt, men på en måde også en lille smule nervepirrende, især fordi jeg fik den her creepy stalker-vibe, hvor jeg bare tænkte, ej, det er bare for weird. Den var virkelig, virkelig god og kan varmt anbefales, og så synes jeg altså bare, det er så flot, at de har lavet den her, der bare sådan er lilla hele vejen rundt. Den har fået 4 stjerner af mig. Den næste, jeg læste, var den første bog i Heartstopper-serien af Alice Osman. Jeg snakker også om den i en vlog, der kommer om alle de graphic novels, fordi det er jo selvfølgelig en del af mit mål om at læse 12 graphic novels i dag. Fordi den her, det er sådan en graphic novel, og den har faktisk ikke så forfærdelig meget tekst, som man næsten kan fornemme. Så er meget af det fortalt meget i billeder. Og jeg kunne faktisk godt lide billedsproget. Jeg kunne godt lide de her blade, som også er her på forsiden. De går ligesom igen i mange af baggrundene her, når man har sådan lidt større billeder.
Og jeg synes, at den var faktisk rigtig fin. Den er også i sort og hvid. Historien, jamen den handler om de to drenge her. Chris, som er openly gay, eller skoleåret før fandt hele skolen ud af, at han var homoseksuel. Så på den måde, ikke? Han havde vist ikke fortalt det til så mange. Og så hvad hedder han? Han hedder Nick, som er et år over Chris, og som de bliver venner. Og han er sådan en meget, det kan man næsten også se på ham, han er sådan en ret maskulin fyr, og umiddelbart så er han straight. Men Chris får altså varme følelser for ham. Og det her venskab udvikler sig, og man følger alle de tanker, de begge to har omkring deres venskab, og hvad de føler for hinanden. Og hvordan Nick her selvfølgelig også er nødt til på et tidspunkt at spekulere lidt over, hvorfor er han føler anderledes over for Chris, end han gør over for sine andre venner. Det er kun starten af historien. Den slutter på en cliffhanger. Men jeg må skuffe og sige, at det er ikke lige mig. Er man til romance? Vil man gerne vide noget om hvordan det er at være queer i det hele taget, fordi at opleve kærlighed som ung queer, så er den rigtig, rigtig god. Romance er bare ikke rigtig mig, og som de fleste andre romancebøger, så synes jeg simpelthen, der kommer nogle ting, der virker for klichéet, og som tager mig ud af det. Og det er jo de ting, der netop skal være ekstra rørende, og ekstra, hvor ens hjerte skal banke og sådan noget. Men jeg åd det på film godt nok, også lidt på bøger. Som ung elskede jeg romance, især på film. Og nogle af de romancefilm, jeg så dengang, kan jeg stadig se med meget fondness. Men det interesserer mig faktisk ikke rigtigt, og det er meget sjældent også, at jeg ser nye romance-film, som jeg synes er gode. Så jeg tror simpelthen, jeg har fået for meget af det, og at når man har læst og set tilpas meget af en ting, så er det svært at gøre det unikt. Og det er altså ikke nok for mig i sig selv, at det er to drenge i stedet for en dreng og en pige. Selvom det selvfølgelig giver nogle andre elementer, som er en lille smule interessante. Så ganske udmærket den for 2,5 stjerne. Så læste jeg, så hørte jeg en lydbog, tror jeg, vi snakker om fast. Jeg hørte en kort lille lydbog, den var 2 timer lang. Den hed You Will Not Have My Hate. Og jeg kan ikke lige huske, hvad han hedder, Jean-Michel, et eller andet, mener jeg, ham, der har skrevet den. Jeg havde fået en idé. Jeg havde fået en idé om, at det var en essay. Ham her, Jean-Michel, som tror jeg nok, han hedder, som har skrevet den. Han er franskmand, og han boede i Paris sammen med jeg tror kone, måske kun kæreste, Elaine. Og deres søn, Orville. Orville? Noget i den stil. Som var 17 måneder gammel, da Elaine her bliver slået ihjel af terrorister i det her, den her terrorskydning, der var på et teater. Jeg skriver lige datoer, hvad teateret hed hernede. Jeg prøvede at udtale det der teater, og det var jo på lydbog, så man skulle tro, at jeg kunne øve mig, men jeg kunne slet ikke udtale det, og jeg har også glemt, hvad det hed. Men jeg skriver det lige. Men hun bliver altså slået ihjel ved den her terrorskydning. Og det, der sker, det er nogle dage senere, så skriver han på Facebook, og tror jeg også Twitter, så skriver han en besked, hvor at beskeden, altså han skriver en besked til terroristerne, hvor at pointen egentlig er den her, you will not have my hate. Hvor han skriver, at han vil ikke gå deres ærinde, fordi det de jo vil, det er at skabe
angst og skabe had, og at det vil han ikke give ham, og han vil også, hans søn skal også vokse op i en glad og tryg verden, og de vil heller ikke få søndens had. Og det så, den gik fuldstændig viral, den her post, og det er så en uddybelse af den, kan man sige, på baggrund af den, at han så har skrevet det her memoir. Men jeg troede, at det var et essay, så jeg fik noget helt andet, end jeg troede. Og jeg må indrømme, det mest rørende, det var den her besked, der har været på Facebook. Og den var virkelig, virkelig velskrevet og virkelig, virkelig smuk. Historien i sig selv er sådan set også interessant nok på visse punkter. Men den... Jeg ved det ikke. Måske var det også fordi, at jeg havde forventet mig noget andet. Jeg havde forventet nogle filosofiske overvejelser over det her med at være blevet ramt af terror, at være blevet ramt af så stor en ulykke, der definitivt er nogens skyld, og hvordan man giver slip på det og kommer videre, og hvordan man netop ikke kommer til at hade, og hvordan man undgår at blive hævngærig, og hvorfor det er vigtigt. Det var det, jeg havde forventet, og det var bare ikke det, jeg fik. Jeg fik historien om, fra den aften, det sker, hvordan han først finder ud af, at der overhovedet er noget galt, hvordan han finder ud af, at hun er død, og hvad der så sker i de efterfølgende uger eller måneder muligvis. Hvordan hans søn reagerer, og hvordan han selv reagerer, og hvordan folk omkring ham. En af de ting, jeg faktisk rigtig godt kunne lide, det var, at mødrene nede i søndens dagpleje, de laver ligesom sådan en ordning, hvor hver dag er der en, der tager aftensmad med til dem. Og det synes jeg simpelthen var så sødt, at det var sådan, det blev ligesom ordnet, og så om mandagen skulle han komme med de rene topperwarebøtter, så de her kvinder, der havde lavet mad til dem, kunne få det tilbage. Så det synes jeg var rigtig, rigtig sødt. Så der var nogle øjeblikke i den, og den var rigtig fin til at give sådan lidt et indblik af, hvordan fuldstændig ubeskriveligt, uforståeligt det her med, at få reddet en person væk så pludseligt. Hun gik ud for at se en koncert sammen med en ven, og hun kom aldrig hjem igen. Og det er jo bare fuldstændig galt. Men den får altså kun 2 stjerner. Jeg synes, den var okay, men på den side, den er kun 2 timer lang, så hvis man synes, det lyder interessant, så kan jeg sagtens anbefale den, at man læser den. Og jeg vil så sige, læs den. Lad være at høre den på lydbog, fordi at det var en forfærdelig oplæser, og det har helt sikkert også noget at gøre med. Han var sådan en meget posh engelsk 60-årig mand, og det passer bare ikke til en fransk mand, der har et barn på 17 måneder. Og for mig er det altså vigtigt, især når det er en første person, så tænker jeg, at det er rigtig, rigtig vigtigt, at stemme, altså den fysiske stemme, passer til den narrative stemme, som er i bogen. Så jeg vil sige, læs den i stedet for at høre den på lydbog. Jeg hørte den på Libby, og var som sagt ikke særlig glad for narratoren til det. Han kunne måske have været fin til andre ting. Det var ikke sådan, han var ikke en af dem, der udtaler alting forkert. Den sidste, jeg læste færdig i det her readathon, det var denne her Neil Gaiman, Søvn og Torne. Og den er illustreret af Chris Riddle, og i øvrigt helt fantastiske, smukke illustrationer, sådan i sort og hvid, og så med de her guld. Skal jeg se, om jeg kan finde et rigtig godt billede. Guldting. Kan jeg have en af dem, hvor der sker lidt mere? Her er der for eksempel lidt flot, selvom der ikke sker så meget måske. Som I måske kan gætte både fra titlen og fra det her billede, så er det en retelling af Snehvide og Tornerose. Og det der simpelthen sker, det er, at Snehvide er blevet voksen, og hun er blevet... hun er blevet voksen, hun er blevet dronning og i sit rige, og...
Og der bliver nogle gange refereret til dengang hun boede sammen med dværgene, som I næsten kunne se, så var der også dværge med. Dengang hun boede sammen med dværgene og sov i et år. Det bliver der refereret til i bogen. Men det der sker er, at i nabolandet, der er nogle meget, meget høje bjerge imellem Snehvidesland og... Hun bliver i øvrigt ikke kaldt Snehvide, der er meget få navne, det siger de selv, der er meget få navne i den her historie. Men hun, mellem hendes land og nabolandet er der nogle meget høje bjerge, som man faktisk ikke rigtig kan komme igennem. Det er kun dværgene, der kan komme igennem, fordi de jo går igennem sådan nogle gange inde i bjergene. Og i det her andet land, der breder sig en sovesyge. Og det er, folk falder simpelthen i søvn, hvor de... hvor de står, eller sidder, eller hvad de nu laver. Nu skal vi se her, der er en, der falder i søvn, mens hun malkede koen, og koen er også faldet i søvn. Alle fuglene falder i søvn og falder ned fra himlen og sådan noget. Og den breder sig altså ud fra det her slot, som i, jeg tror det er 60 år eller sådan et eller andet, har været fortryllet, og man har ikke kunnet komme i nærheden af det, og der vokser helt vildt, det var det slot, de så tidligere, der vokser alle de her vildroser rundt om. Og det er jo selvfølgelig så Tornerose-historien. Men problemet er, at den her sovsyge, den er begyndt at brede sig, den er begyndt at brede sig hurtigere og hurtigere, og den er ved at komme til grænsen til hendes land. Så hun tager afsted for at se, om hun kan løse problemet, inden at folk i hendes eget land simpelthen også falder i søvn. Og hvad der ellers sker, det vil jeg ikke fortælle, men altså, man kan måske gætte sig til noget af det, i og med, at det jo er en Tornerose-retelling primært. Det, jeg synes er fedt, det er, at kvinderne er altså virkelig, det er dem, der er i fokus her. De bestemmer deres egen skæbne, i stedet for den her typiske eventyr. Der er jo tre typer kvinder i eventyr. Der er heksen, så den onde heks, og hun er også med her, kan jeg så godt fortælle. Der er luderen, og så er der altså den syndige kvinde, og så er der the damsel in distress, eller jomfruen, som for det meste er heldinde, men for det meste også er komplet, hun er uskyldig, men hun er også mere eller mindre uduelig, og er bare ligesom en brik i de andres spil. Og når hun endelig gør noget, så er det en reaktion på det, andre folk gør. Som for eksempel, altså hvis vi tager Snehvide, som jo er en forhistorie til den her, så er det jægeren, der ikke slår hende ihjel og siger, løb ud og gem dig. Det er ikke noget, hun river sig ikke løs og løber væk. Det er ligesom manden, der fortæller hende, hvad hun skal gøre, og så kommer hun ud til dværgene. Og sådan er det meget i de gamle eventyr, og der synes jeg, det er rigtig fedt, at de har vendt dem på hovedet og gjort kvinderne til de aktive, og til at det er en kvinde, der tager ud med svær og rustning og for at redde en anden kvinde. Jeg var rigtig godt underholdt, og jeg vil sige til voksne, der vil jeg gerne anbefale den, hvis man godt kan lide sådan noget, men især til sådan store børn på... 10-12 år eller sådan noget, piger måske, der synes jeg altså, den vil være virkelig fantastisk. Og jeg overvejer personligt at give den til min niece, den mindste af dem, som bliver 8, tror jeg. Fordi jeg synes faktisk, den var rigtig, rigtig god, og virkelig, virkelig smuk bog. Den får også 4 stjerner. Det sidste, jeg læste, den læste jeg ikke færdig. Jeg læste noget af Barndommens Gade også. Den vil jeg ikke snakke så meget om. Jeg kan sige, at jeg kunne rigtig godt lide den. Og der kommer selvfølgelig en månedens klassiker. Ikke i denne her måned, men der kommer en månedens klassiker, hvor denne her er tema. Og Tove Ditlevsen er jo i øvrigt en af de fokusforfattere, jeg har i år. Så der kommer også på et tidspunkt en... video om hende, fordi der er slet ingen tvivl om, efter jeg har læst denne her, at jeg skal læse nogle flere. Jeg glæder mig allerede til at læse blandt andet Københavner-trilogien, som er hendes memoirer, som hedder Barndom, Ungdom og Gift. Men mere om den i en kommende video.
hvor den vil være månedens klassiker. Og det var altså det, jeg fik læst på det der døgn. 4 bøger, hvoraf den ene var en lydbog, og så cirka en fjerdedel af Barndommens Gade. Jeg vil rigtig, rigtig gerne høre, om I er med i sådan nogle readathons, enten de her, der var døgn, som denne her gjorde, eller nogle af dem, der er lidt længere. Og jeg vil rigtig gerne høre, om I har nogle gode forslag til bøger, som er gode at læse til sådan et readathon, fordi at jeg synes i hvert fald, at meget tunge bøger ikke er så gode, fordi man jo skal kunne læse et godt stykke tid. Så hvis I har bogforslag eller nogle bøger, I selv har læst til et readathon, som I vil anbefale, så vil jeg rigtig, rigtig gerne høre fra jer. Og i øvrigt, hvis I har læst nogle af de her bøger, så vil jeg også rigtig gerne høre, hvad I synes om dem. Skriv gerne en kommentar, så vi kan snakke lidt om det. God læselyst.